Speedometeret viser 65. Han kører igennem indre by. Asfalten er våd, hans Benz er forholdsvis ny. Et Rolex-ur bevidner om en sund økonomi. Han dufter som man skal, han sover af tilbage med gelé. Han er en god mand, typen de fleste kan lide. Men hvor han får sine penge fra, er det de færreste der ved. Det er det hurtige liv, livet i overhalingsbanen. Der hvor folk kommer og går, der hvor man sjældent ser hinanden. Der hvor de allerstørste drømme bliver til virkelighed. Der hvor nogen når skyerne, og andre falder ned. Der hvor han mistede fodfæstet og kom ud i noget rod. Der hvor han havnede i et spil, som han aldrig helt forstod. Gaderne bliver mindre nu, han scorer for sin yndlingssang. Halvtømt flaske vodka under sædet ved siden af ham. Et ekstra tryk på speederen, han ser ikke for godt ud. En tår triller ned af venstre kind i takt med regnen på hans rod. Alt for høj promille i blodet, alt for mange tanker i hovedet. Rødt lys, han ser ikke noget, bremsen i bunden, filmen knækker. Han lukker øjnene, ved hvor det ender. Hører et brag, og lyset forsvinder. Helt normal dag, helt specielt liv, der forsvinder på et øjeblik. Men jeg tror på, at når et lys slukker, så tændes der et nyt. Helt normal dag, helt specielt liv, der forsvinder på et øjeblik. Men jeg tror på, at når et lys slukker, så tændes der et nyt. I dag har hun det faktisk næsten helt godt. Hun er selv overrasket, for i så lang tid har hendes liv været helt fucked. Siden hendes mand forlod hende for et par år siden, hvor hun blev varvet for en yngre kvinde. Men i dag dufter alt anderledes, lys og humør, så hun får en manikyre og går til frisøren. Og da hun forlader shoppen, ringer hendes mobil til hendes datter, der har noget fantastisk at fortælle. Så de mødes i kongens have og omfavner hinanden, for mor og datter har virkelig savnet hinanden. Og for bænken under træerne på alléen beslutter de sig for at snakke videre på caféen. Og de går ud af porten og ud på gaden, og de er tæt omslynget, for der er koldt i købstaden. Og datterens kæreste ringer, han slutter sig til dem, og hun føler sig helt ung igen, og hun går der i midten. De er næsten ved caféen, da hun møder en veninde, og siger til de andre, de bare kan vente derinde. Det er det sidste hun når at sige til dem, før en bil smadrer over for rødt direkte ind i dem. Helt normal dag, helt specielt liv, der forsvinder på et øjeblik. Men jeg tror at hun ikke er unik, vil være sendt at se. Hun har det smil og det blik, der gør jeg falder i. Men jeg må passe på mig selv, hun er en farlig pige. Hun gør præcis hvad hun vil, og så troede du lige at du havde vundet hendes hjerte, men det havde du ikke. Og du har gjort det godt herude, tjent din værnepligt. Og du så hende som din kæreste på længere sigt. Men hun styrer showet selv, længere er den ikke. Og sig mig, hvad gør man så, når alle de andre piger ikke forstår en på samme måde som hun nu gør? Når man sådan stopper op og koldt konstaterer, at kloppen er fyldt, men det er kun hende man ser. Og du